Ja, jeg vil snakke lidt om vores fysikforsøg, nyttevirkning ved opvarmning af vand. Og formålet med vores forsøg er at finde ud af, hvilket af tre forskellige køkkenapparaturer, der er bedst til at varme vand op. Om det er en elkedel, om det er en gryde med låg, eller om det er en gryde uden låg, som er bedst til at varme vandet op. Og altså måden vi vil finde ud af på, hvad for en der fungerer bedst, det er, at vi vil finde nyttevirkningen ved opvarmning af vand, de forskellige ting. Jeg tror personligt, at elkedlen kommer til at gøre det bedst, fordi den er mere kompakt, der er låg på, og den er lukket, og så er den jo også lavet til at varme vand op. Hvorimod gryderne skal stå på en plade, og bliver derfor kun varmet op igennem, og det er jo selvfølgelig ikke lavet til det. Og den skal også både igennem pladen og så op i gryden. Og jeg tror igen, at gryden uden låg vil være dårligst, fordi den er dårligst til at holde på varmen. Måden jeg vil finde ud af det her på, det er at finde ud af vores nyttevirkning, det er vores N vi har her. Og det vil jeg finde ud af, hvor meget E nyttig, det står for det energi, der bliver brugt til at varme vandet op med. Og så vores E tilført, som jeg skal dividere det med, som er hvor meget vand, der bliver tilført til den her kogekedel. Og måden jeg vil finde ud af det på, først vil jeg finde ud af, hvad vores E tilført er. Og det gør jeg simpelthen ved at gange de antal watt, der kommer i sekunder ind i vores elkedel med den tid, det har taget at varme det op. Ja, og det kan man se, at jeg har gjort her, og så kan vi se, hvor meget der bliver tilført til vores elkedel. Og måden, hvordan vi finder ud af, hvor mange watt, der bliver tilført per sekund, det er, at vi bruger den her elmåler, som vi kan se heroppe. Og den er rigtig smart, for den kan se, hvor mange watt, der kommer ind i den her med maskinen hvert sekund. Og det er sådan, vi finder vores E tilført. Så skal vi finde vores E nyttig, og når vi skal finde vores E nyttig, skal vi bruge den formel, jeg har her. Og den hedder således, at E nyttig er lige ved massen af vand ganget med vands specifikke varmekapacitet ganget med delta T. Og igennem hele vores forsøg ved vi jo, at massen af vores vand ligger på en halv liter. Så den er konstant, der er ikke noget, der varierer der. Vi har fået vands specifikke varmekapacitet at vide, den står her. Det er 4,2 gange med kilojoule divideret i kilo gange med grader i Celsius. Og til sidst har vi vores delta T, som er vores starttemperatur minus vores sluttemperatur. Det jeg så gør nu for at finde vores E nyttig, det er bare, at vi sætter vores tal ind i vores ligning, som jeg har gjort hernede, så den kommer til 0,2 gange 4180 gange med parentes 100 minus 11,5 parentes slut, og det bliver så 184,965, og det er selvfølgelig kilojoule, som det er omregnet i. Og det vi så gør, det er, at det her det er vores E nyttig, de her 184,965 kilojoule selvfølgelig, og så smider vi dem ind i vores nyttevirkningsformel her, så vi har vores E nyttig her, og så har vi vores E tilført hernede, som vi regnede ud før. Og det ganger vi så med 100 for at få med procent. Vi kan så se, at det bliver 83,66%. Og hvis vi kigger herover i vores skema, så har jeg også regnet det ud for de to andre. Så kan man jo se, at elkedlen er som forventet klart der har det produkt, der har den højeste nyttevirkning i forhold til, i hvert fald når man varmer vand op. Hvor vi kan se, at gryden med låget kun har en på 50,13, og det vil jo sige, at næsten halvdelen af vores energi går tabt. Og når vi faktisk bare har en gryde uden låg, så er vi jo helt nede på 35,1%. Og her kan man jo så se, at jeg havde ret i min hypotese, at det var elkedlen, der havde den bedste nyttevirkning. For jeg kan jo bekræfte, at den har 83,66%. Og det er jo meget i forhold til de 35,11%, som vores gryde kunne få ud af det her. Og jeg tror som sagt, at en af grundene til det er, at det både skal igennem vores pande, som det ligger på, altså som den står på her, og så op i selve gryden, som skal varmes op, og så varme vandet op, hvor imod det bare skal direkte igennem kanden. Og så selvfølgelig, fordi der ikke er låg på, og det er jo så selvfølgelig, fordi der ikke er noget til at holde på varmen, så varmen kan bedre afgives til grydens omgivelser. Og jeg synes, jeg kan konkludere ud fra det her, at elkedlen er
det bedste vi har til at varme vand op med, i hvert fald når vi af de her 3 ting. Og jeg har også fundet ud af, at det handler om meget om at kunne holde varmen inde, og hvordan man transporterer varmen hen til der, hvor man skal varme. Ja.